og velkommen til denne hypnosesession. Tag en dyb indånding og gør dig klar til at slappe af. I dag skal vi på en rejse ind i din underbevidsthed. Vi skal finde indre ro og dyb afslapning. Denne session varer en time. Du vil blive guidet hele vejen. Find en behagelig stilling, du kan sidde eller ligge ned. Vælg det, der føles bedst for dig. Luk dine øjne, hvis du har lyst. Fokuser på din vejrtrækning. Træk vejret langsomt ind og pust langsomt ud. Mærk, hvordan din krop begynder at slappe af. Glem alt om bekymringer og tanker. Du er i et trygt og roligt rum. Lad os begynde vores rejse ind i en dyb og fredfyldt tilstand. Hypnose er en naturlig tilstand af fokuseret opmærksomhed. Det er som at være opslugt af en god bog eller film. Forestil dig, at du er så fordybet i en historie, at du glemmer tid og sted. Du er fuldstændig opslugt af handlingen, og alt andet falmer i baggrunden. Dette er en form for naturlig hypnose, hvor din opmærksomhed er så intens, at du næsten føler, at du er en del af historien. På samme måde kan hypnose hjælpe dig med at fokusere din opmærksomhed på bestemte tanker eller følelser, hvilket gør det lettere at arbejde med. Din krop slapper af, mens dit sind bliver mere åbent for forslag. Under hypnose har du altid kontrol. Forestil dig, at du ligger på en blød seng, og hver muskel i din krop begynder at slappe af. Dit sind begynder at flyde, og du føler en dyb ro. Selvom du er i denne afslappede tilstand, er du stadig fuldt ud bevidst om, hvad der sker omkring dig. Du kan høre lyde, mærke din vejrtrækning og endda reagere på spørgsmål eller forslag. Hypnose er ikke en tilstand af søvn, men snarere en tilstand af dyb afslapning og fokuseret opmærksomhed. Du kan altid stoppe sessionen, hvis du ønsker det. Du falder ikke i søvn, men du kan opleve en behagelig døs. Forestil dig, at du er i en tilstand, hvor du er lige på grænsen til at falde i søvn, men stadig er bevidst. Det er en følelse af at være i en drømmeagtig tilstand, hvor du kan lade dine tanker flyde frit, uden at bekymre dig om noget. Hvis du nogensinde føler dig utilpas eller ønsker at stoppe, kan du nemt bringe dig selv tilbage til fuld bevidsthed. Hypnose handler om at give dig selv tilladelse til at slappe af og lade dit sind udforske nye muligheder. I denne tilstand kan du lettere arbejde med dine tanker og følelser. Du kan ændre gamle vaner og skabe positive forandringer i dit liv. Forestil dig, at du har en gammel vane, som du gerne vil ændre. Måske er det at bide negle eller at føle angst i bestemte situationer. Under hypnose kan du arbejde med disse vaner ved at fokusere på de underliggende tanker og følelser, der driver dem. Du kan visualisere dig selv, der reagerer anderledes i disse situationer og skabe nye positive mønstre i dit sind. Hypnose giver dig mulighed for at omprogrammere dine tanker og følelser på en måde, der støtter dine mål og ønsker. Hypnose er et kraftfuldt værktøj til personlig vækst og velvære. Det kan hjælpe dig med at mindske stress, sove bedre og øge din selvtillid. Forestil dig, at du har haft en lang dag, og du føler dig stresset og udmattet. Ved at bruge hypnose kan du lære at slappe af og give slip på dagens bekymringer. Du kan visualisere en fredelig scene som en strand ved solnedgang eller en stille skov, og lade denne visualisering fylde dit sind. Dette kan hjælpe dig med at reducere stress og finde en følelse af indre ro. Hypnose kan også hjælpe dig med at forbedre din søvn ved at skabe en rutine, der signalerer til din krop og dit sind, at det er tid til at slappe af og sove. Ved at arbejde med positive affirmationer og visualiseringer, kan du også øge din selvtillid og tro på dig selv. Er du klar til at begynde? Lad os dykke ned i den afslappende verden af hypnose.
Forestil dig, at du står på tærsklen til en ny oplevelse, en rejse ind i dit eget sind. Du er klar til at udforske de dybeste dele af din bevidsthed og opdage nye måder at forbedre dit liv på. Hypnose er en rejse, der kan tage dig til steder, du aldrig har været før, og hjælpe dig med at opdage nye sider af dig selv. Det er en mulighed for at slippe gamle mønstre og skabe nye positive vaner. Så tag en dyb indånding, slap af og lad os begynde denne rejse sammen. Velkommen til den afslappende og transformative verden af hypnose. Lad os starte med at fokusere på dit åndedræt. Dit åndedræt forbinder dig til nuet. Træk vejret langsomt og dybt ind gennem næsen. Fyld dine lunger helt op med luft. Hold vejret lidt og pust derefter langsomt ud gennem munden. Mærk, hvordan spændinger forlader din krop, når du ånder ud. Gentag denne vejrtrækning et par gange. Indånding. Hold vejret. Udånding. Med hver indånding trækker du ro og afslapning ind. Med hver udånding slipper du stress og bekymringer. Fortsæt med at trække vejret dybt og langsomt. Mærk, hvordan din krop slapper mere af for hver ind- og udånding. Nu skal vi fokusere på at slappe af i hele din krop. Start med at fokusere på dine fødder. Mærk dine fødder mod underlaget. Forestil dig, at dine fødder bliver tunge og afslappede. Mærk spændingen forsvinde i dine fødder. Flyt nu din opmærksomhed op til dine lægge. Mærk dine lægge synke tungt ned i underlaget. Slip al spænding i dine lægge. Fortsæt med at flytte din opmærksomhed op gennem kroppen. Dine knæ, dine lår, din mave. Mærk, hvordan hver del af din krop bliver tung og afslappet. Forestil dig nu, at din krop er som et blødt tæppe, der falder tungt ned i en stol. Mærk tyngden i din krop. Dine arme og hænder er tunge og afslappede. Dine skuldre er tunge og afslappede. Din nakke er tung og afslappet. Dit ansigt er afslappet. Din kæbe er løs. Din pande er glat og afslappet. Mærk, hvordan tyngden spreder sig i hele din krop. Du synker dybere og dybere ned i afslapning. Hver muskel i din krop er tung og afslappet. Forestil dig nu, at en varm og behagelig følelse spreder sig i din krop. Start med dine fødder. Forestil dig, at dine fødder er varme og afslappede. Varmen spreder sig op gennem dine lægge, dine knæ, dine lår. Mærk varme i din mave, dit bryst og dine skuldre. Dine arme og hænder er varme og afslappede. Varmen strømmer op gennem din nakke og ind i dit ansigt. Din pande, dine kinder, din kæbe er varm og afslappet. Du er omgivet af en behagelig varme. Du synker dybere og dybere ned i afslapning. Dit åndedræt er langsomt og rytmisk. Din krop er tung og varm. Dit sind er stille og roligt. Du er et trygt og fredfyldt rum. Du skal ingenting gøre nu. Bare slap af og nyd denne dybe afslapning. Du er på vej ind i en dyb og fredfyldt hypnose. Forestil dig nu, at du ligger på en varm strand i solen. Du kan mærke det bløde sand under dig. Solen varmer din hud. Du føler dig tryg og afslappet. Hør bølgerne, der stille ruller ind mod kysten. Lyden er beroligende og rytmisk. Du trækker vejret dybt ind og mærker den friske havluft fylde dine lunger. Du er omgivet af skønhed og ro. Lad dig synke ned i sandet og give helt slip. Denne strand er dit fristed, hvor du altid kan finde fred og afslapning.
Mærk solens varmestråler på din hud. Varmen spreder sig i hele din krop. Dine muskler slapper af og slipper al spænding. Du føler dig tung og afslappet, som om du smelter sammen med sandet. Solens varme er helbredende og giver dig ny energi. Du trækker vejret dybt ind og absorberer solens varme og lys. Alle celler i din krop fyldes med velvære. Du er fuldstændig afslappet og i harmoni med dig selv. Lyt til bølgernes rytme, der ruller ind og ud. Lyden er hypnotisk og beroligende. Den fjerner alle dine bekymringer og tanker. Dit åndedræt følger bølgernes rytme. Du trækker vejret ind, når bølgerne ruller ind, og puster ud, når de trækker sig tilbage. Du er i perfekt synkronisering med naturens rytme. Din krop og dit sind er i harmoni. Du føler dig rolig, afslappet og i balance. Du synker dybere og dybere ned i afslapning. Din krop er tung og afslappet. Dit sind er stille og roligt. Du er i en tilstand af dyb hypnose, hvor du er åben for positive forslag. Alt er godt, og du er i sikkerhed. Du er omgivet af skønhed, ro og fred. Du lader dig flyde med strømmen og giver helt slip. Nyd denne følelse af dyb afslapning. Mærk efter i din krop, om der er steder, hvor du holder fast i spændinger. Forestil dig, at du med hver udånding slipper disse spændinger fri. Mærk, hvordan spændingerne forlader din krop og flyder væk med bølgerne. Du er fri for stress og bekymringer. Din krop er let og afslappet. Du føler dig fornyet og fuld af energi. Giv slip på alt, der tynger dig, og lad dig flyde med strømmen af fred og ro. Du er nu i en tilstand af dyb fred og ro. Dit sind er stille som en blikstille sø. Du føler dig let og fri. Alle dine bekymringer er væk. Du er til stede i nuet og nyder øjeblikket. Du er omgivet af kærlighed og lys. Du er i perfekt balance med dig selv og verden omkring dig. Denne følelse af fred og ro vil forblive hos dig længe efter denne session. Forestil dig nu, at du er fyldt med en varm, gylden energi. Denne energi strømmer gennem hele din krop og fylder dig med positivitet og glæde. Du føler dig stærk, selvsikker og fuld af kærlighed. Du kan opnå alt, hvad du sætter dig for. Denne positive energi vil hjælpe dig med at skabe et lykkeligt og succesfuldt liv. Du fortjener alt det gode, livet har at byde på. Åbn dit hjerte og lad dig fylde med positivitet og kærlighed. Du synker dybere og dybere ned i hypnosen. Din krop er tung og afslappet. Dit sind er stille og modtagelig. Du er åben for positive forandringer i dit liv. Du er klar til at slippe gamle vaner og skabe en lysere fremtid. Du er på rette vej, og alt er godt. Nyd denne følelse af dyb afslapning og indre fred. Vi fortsætter vores rejse ind i din underbevidsthed i næste del af denne hypnosesession. Forestil dig nu, at du træder ind i en smuk og fredfyldt have. Du kan mærke det bløde græs under dine fødder. Solen skinner mildt og varmer din hud. Duften af blomster fylder luften med en sød og beroligende aroma. Du føler dig tryg og afslappet i denne have. Her er ingen bekymringer, ingen stress, kun fred og ro. Lad dig synke ned i denne følelse af fred. Nyd stilheden og skønheden omkring dig. Se dig omkring i haven.
Læg mærke til de farverige blomster, der blomstrer i alle regnbuens farver. Røde roser, gule solsikker, lila lavendel. Hver blomst er unik og smuk på sin egen måde. Ligesom blomsterne er du også unik og smuk. Du har dine egne talenter, evner og gaver. Du er værdifuld, præcis som du er. Lad dig inspirere af blomsternes skønhed og mangfoldighed. Midt i haven ser du et lille springvand. Vandet sprøjter op i luften og falder ned i en lille dam. Lyden af det rindende vand er beroligende og meditativ. Du sætter dig ved kanten af dammen og kigger på vandet. Du ser dit spejlbillede i vandets overflade. Du ser en person, der er stærk, rolig og selvsikker. Du kan håndtere alt, hvad livet bringer dig. Du lukker øjnene og lytter til lydene i haven. Du kan høre fuglene synge deres smukke sange. Bien sammer doven mellem blomsterne. Alle lydene smelter sammen i en harmonisk melodi. Du føler dig et med naturen. Du er en del af noget større og mere betydningsfuldt end dig selv. Denne følelse af samhørighed giver dig en dyb følelse af fred og ro. Du rejser dig op og går videre ind i haven. Du kommer til en sti, der fører dig dybere ind i skoven. Du føler dig stærk og modig, mens du går på stien. Du ved, at du kan klare alle udfordringer. Du har en indre styrke, der hjælper dig med at overvinde alle forhindringer. Du er stærkere, end du tror. Stien fører dig til en lysning i skoven. I midten af lysningen står et stort og smukt træ. Træet er badet i et varmt, gyldent lys. Du går hen til træet og lægger din hånd på dets stamme. Du føler en bølge af kærlighed og varme strømme fra træet ind i din krop. Du føler dig elsket, beskyttet og fyldt med håb. Du ved, at du aldrig er alene. Du sætter dig ved foden af træet og lukker øjnene. Du er omgivet af skønhed, fred og kærlighed. Du føler dig dybt afslappet og i harmoni med dig selv og verden omkring dig. Du trækker vejret dybt ind og nyder denne følelse af dyb afslapning. Du ved, at du altid kan vende tilbage til dette sted i dit sind, når du har brug for at finde fred og ro. Du er tryg. Du er elsket. Du er hjemme. Forestil dig nu, at du rejser dig fra træets fod og fortsætter din vandring. Du har siddet der et stykke tid, måske for at hvile eller for at reflektere over noget vigtigt. Nu er det tid til at bevæge sig videre til at udforske mere af denne vidunderlige skov, der strækker sig foran dig. Du rejser dig langsomt, strækker dine lemmer og tager en dyb indånding af den friske skovluft. Du føler en fornyet energi strømme gennem din krop, og du er klar til at fortsætte din rejse. Du forlader den fredfyldte have og går ind i en dyb grøn skov. Haven var et sted af ro og refleksion, men skoven kalder på dig med sin mystik og skønhed. Træerne står tæt sammen, deres grene flettet ind i hinanden som en naturlig baldakin over dit hoved. Du kan høre fuglene synge højt op i trækronerne, og lyden af en fjern bæk, der risler gennem skoven, fylder dine ører. Du føler en dyb forbindelse til naturen omkring dig, som om skoven selv byder dig velkommen. Solens stråler bryder igennem trækronerne og kaster et magisk lys over skovbunden. Det er som om skoven er oplyst af en indre glød, der får alt til at virke levende og fuld af energi. Du ser små insekter danse i solstrålerne, og du kan næsten mærke varmen fra solen på din hud, selvom du er omgivet af skygger.
Skovbunden er dækket af bløde mosser og faldende blade, der knitrer let under dine fødder. Hver eneste detalje i skoven virker fortryllende, som om du er trådt ind i en anden verden. Du mærker en følelse af nysgerrighed og eventyrlyst, mens du går dybere ind i skoven. Hver sti du følger, hver drejning du tager, fører dig til nye opdagelser og oplevelser. Du ser forskellige planter og blomster, nogle du aldrig har set før, og du undrer dig over deres skønhed og kompleksitet. Du hører lyde af dyr, der bevæger sig gennem skoven, og du føler en spænding ved tanken om, hvad du måske vil støde på næste gang. Skoven er fuld af hemmeligheder, og du er ivrig efter at afsløre dem. Hvert skridt er let og ubesværet. Du føler, at skoven støtter dig, at jorden under dine fødder er blød og imødekommende. Du bevæger dig med en ynde og lethed, som om du er en del af skoven selv. Dine bevægelser er synkroniseret med naturens rytme, og du føler en dyb harmoni med omgivelserne. Hver gang du tager et skridt, føler du en forbindelse til jorden, til træerne, til alt omkring dig. Det er som om skoven giver dig styrke og energi, og du føler dig mere levende end nogensinde før. Du er åben for at udforske de skjulte dybder i din underbevidsthed. Skoven er ikke kun et fysisk sted, men også en metafor for din indre verden. Hver sti du følger, hver drejning du tager, fører dig dybere ind i dig selv. Du tænker over dine drømme, dine håb, dine frygt, og du føler en trang til at forstå dem bedre. Skoven giver dig plads til at reflektere, til at tænke dybt og til at finde svar på spørgsmål, du måske ikke engang vidste, du havde. Du føler en dyb ro og klarhed, som om skoven hjælper dig med at finde vej i dit eget sind. Lydene fra haven forsvinder langsomt, og du hører nu skovens stille hvisken. Det er som om skoven taler til dig, hvisker hemmeligheder og visdom i dit øre. Du hører lyden af vinden, der suser gennem trækronerne, og lyden af blade, der rasler blidt. Du hører fuglene synge og insekterne summe, og du føler en dyb forbindelse til alt omkring dig. Skovens lyde er beroligende og trøstende, og de fylder dig med en følelse af fred og velvære. Du føler, at du er en del af noget større, noget smukt og magisk. Træernes grene knirker sagte i vinden, og dine fødder glider lydløst hen over skovbunden. Du føler en dyb ro og fred, som om skoven omfavner dig og beskytter dig. Du ser træernes grene svaje blidt i vinden, og du føler en forbindelse til dem, som om de er dine venner og beskyttere. Du føler, at skoven er et sted af sikkerhed og tryghed, et sted, hvor du kan være dig selv og finde fred. Du føler, at skoven er et sted af heling og fornyelse, et sted, hvor du kan finde styrke og energi. Du er omgivet af naturens ro. Skoven er et sted af stilhed og fred, et sted, hvor du kan finde ro og balance. Du føler en dyb forbindelse til naturen, til jorden, til træerne, til alt omkring dig. Du føler, at du er en del af noget større, noget smukt og magisk. Du føler, at skoven er et sted af heling og fornyelse, et sted, hvor du kan finde styrke og energi. Du føler, at skoven er et sted af visdom og indsigt, et sted, hvor du kan finde svar på dine spørgsmål og finde vej i dit liv. Denne skov er et symbol på din underbevidsthed, et sted fyldt med visdom, indsigt og uopdagede potentialer. Skoven er et sted af mystik og skønhed, et sted, hvor du kan finde svar på dine spørgsmål og finde vej i dit liv. Skoven er et sted af heling og fornyelse, et sted, hvor du kan finde styrke og energi. Skoven er et sted af visdom og indsigt, et sted, hvor du kan finde svar på dine spørgsmål og finde vej i dit liv. Skoven er et sted af mystik og skønhed, et sted, hvor du kan finde svar på dine spørgsmål og finde vej i dit liv. Skoven er et sted af heling og fornyelse, et sted, hvor du kan finde styrke og energi. Skoven er et sted af visdom og indsigt,
Et sted, hvor du kan finde svar på dine spørgsmål og finde vej i dit liv. Mens du vandrer dybere ind i skoven, finder du en sti, du ikke har set før. Den snor sig foran dig, indhyllet i et mystisk skær. Du føler dig draget af stien og beslutter dig for at følge den. Stien er smal og overgroet, men du fortsætter uden tøven. Du ved, at denne sti fører dig mod en dybere forståelse af dig selv. Hvert skridt er et skridt mod indre klarhed. Du møder ingen andre. Du er alene med dine tanker og følelser i det stille og fredfyldte hjørne af skoven. Tiden synes at stå stille, mens du følger stien. Du føler ingen frygt, kun en dyb følelse af fred og tillid. Du ved, at du er på rette vej. Mens du går, lægger du mærke til de små detaljer omkring dig. Mærkelige og smukke planter, du aldrig har set før, dukker op langs stien. Du ser symboler og tegn i træernes bark og i stenformationerne. Din underbevidsthed taler til dig gennem disse symboler. Brug tid på at betragte dem. Hvad betyder de for dig? Hvilke følelser vækker de i dig? Måske ser du et symbol på styrke og beslutsomhed, eller et symbol på kærlighed og medfølelse. Hvert symbol har en betydning, der er unik for dig. Lyt til din intuition. Den vil hjælpe dig med at forstå symbolernes sprog og afdække deres skjulte budskaber. Du fortsætter din vandring og mærker, at du bliver mere og mere afslappet og i harmoni med dine omgivelser. Skovens ro og den blide brise, der kærtegner dit ansigt, bringer en følelse af dyb fred. Fuglene synger deres melodier, og bladene rasler blidt i vinden. Hver eneste skridt du tager, føles som en meditation, en forbindelse til jorden under dine fødder. Du kan mærke, hvordan dine bekymringer langsomt forsvinder, som om de bliver opslugt af skovens dybe visdom. Du føler en dyb forbindelse til naturen, som om du er en del af noget større, noget ældgammelt og tidløst. Du er i kontakt med din indre visdom, og du føler dig klar til at modtage de indsigter, der venter på dig. Denne indre visdom er som en stille stemme, der hvisker sandheder til dig. En stemme, der altid har været der, men som nu er blevet tydeligere. Du føler en dyb ro og klarhed, som om alle brikkerne i dit livs puslespil begynder at falde på plads. Du er åben og modtagelig, klar til at lytte til de budskaber, som universet har til dig. Du ved, at disse indsigter vil guide dig på din rejse, hjælpe dig med at træffe de rigtige beslutninger og finde din sande vej. Pludselig åbner stien sig op til en lysning. Det er som om skoven har ført dig til dette særlige sted. Et sted fyldt med lys og energi. Solens stråler danser på jorden, og du kan mærke varmen fra lyset, der fylder dig med en følelse af håb og fornyelse. Lysningen er som en helligdom. Et sted, hvor du kan finde klarhed og indsigt. Du føler dig trukket mod midten af lysningen, som om der er noget vigtigt, der venter på dig der. I midten af lysningen ser du et gammelt og majestætisk træ. Dette træ er ikke som de andre træer i skoven. Det udstråler en særlig kraft og visdom. Dets bark er ru og fyldt med århundreders historie, og dets grene strækker sig ud som arme, der byder dig velkommen. Du kan næsten høre træets hvisken, som om det deler sine hemmeligheder med dig. Dette træ har set mange årstider komme og gå, og det har overlevet utallige storme. Det står her som et vidnesbyrd om styrke og udholdenhed. Dets rødder strækker sig dybt ned i jorden, og dets grene når højt op mod himlen. Rødderne er som ankre, der holder træet fast og giver det stabilitet, mens grenene strækker sig mod lyset, altid søgen efter vækst og fornyelse.
Dette træ er en påmindelse om balancen mellem at være jordet og samtidig stræbe mod nye højder. Det minder dig om vigtigheden af at have en solid grund under dig, mens du forfølger dine drømme og mål. Dette træ er et symbol på din indre styrke og visdom. Ligesom træet har du dybe rødder, der forbinder dig med din fortid og dine erfaringer, og grene, der strækker sig mod fremtiden og de muligheder, der venter. Træet minder dig om, at du har alt, hvad du behøver inden i dig for at overvinde udfordringer og vokse som menneske. Din indre styrke er som træets rødder, der giver dig stabilitet og modstandskraft, mens din visdom er som grenene, der strækker sig mod lyset og søger ny viden og indsigt. Det har stået her i mange år og har overlevet storm og uvejr. Hver storm har gjort træet stærkere. Hver udfordring har givet det nye erfaringer og visdom. Træet har lært at bøje sig for vinden uden at knække, at tilpasse sig skiftende forhold og at finde styrke i modgang. Dette er en påmindelse om, at du også kan overvinde de storme, du møder i dit liv. Hver udfordring, du står overfor, er en mulighed for vækst og læring. Du har styrken til at stå fast, selv når det blæser hårdt, og du har visdommen til at finde vej gennem selv de sværeste tider. Ligesom træet er du også stærk og modstandsdygtig. Du har en indre styrke, der gør dig i stand til at stå imod livets udfordringer og finde vej gennem vanskeligheder. Du har modet til at stå fast, selv når det er svært, og du har visdommen til at lære af dine erfaringer og vokse som menneske. Du er som træet, der står stærkt og stolt, uanset hvad der kommer dets vej. Du har evnen til at tilpasse dig og finde styrke i modgang, og du ved, at hver udfordring er en mulighed for vækst og læring. Sæt dig ved træets fod og lad dig fylde af dets rolige energi. Lyt til træets hvisken. Hvad fortæller det dig? Luk øjnene og mærk forbindelsen til træet, til jorden og til universet. Følg den rolige energi, der strømmer gennem dig, og lad den fylde dig med fred og klarhed. Træet deler sine hemmeligheder med dig, dets visdom og styrke. Lyt til dets budskaber og lad den guide dig på din rejse. Du er en del af denne store, smukke verden, og du har alt, hvad du behøver inden i dig for at finde din vej og opnå dine mål. Tag dig tid til at lytte, til at være til stede i øjeblikket, og lad træets visdom fylde dig med styrke og indsigt. Du er stærk, du er vis, og du er klar til at tage næste skridt på din rejse. Du sidder ved træets fod i et stykke tid og absorberer dets visdom og styrke. Træet med sine dybe rødder og høje grene har stået her i årtier, måske endda århundreder. Det har set årstiderne skifte, har mærket vinden og regnen og har stået fast gennem storm og solskin. Du føler en dyb forbindelse til dette majestætiske væsen, som om det deler sin livshistorie med dig. Hver ring i det stamme fortæller en historie om overlevelse, vækst og forandring. Du lytter til skovens stille hvisken, fuglenes sang og bladene, der rasler i vinden. Det er som om naturen selv taler til dig, deler sine hemmeligheder og visdom. Du føler en dyb ro og en følelse af at høre til, som om du er en del af noget større, noget ældgammelt og tidløst. Du føler dig fornyet og fuld af energi. Hver celle i din krop vibrerer med liv og vitalitet. Du strækker dine arme mod himlen, føler solens varme på din hud og trækker vejret dybt ind. Luften er frisk og ren, fyldt med duften af jord og blade. Du føler, hvordan energien fra jorden stiger op gennem dine fødder, fylder din krop og giver dig en følelse af styrke og kraft. Du er i harmoni med naturen, med dig selv og med verden omkring dig. Du føler en dyb taknemmelighed for dette øjeblik, for denne forbindelse til jorden og himlen, til livet selv.
Du ved, at du har fundet svarene på dine spørgsmål inden i dig selv. I denne stille stund, væk fra hverdagens travlhed og støj, har du fundet klarhed og indsigt. Du har lyttet til dit hjerte, til din indre stemme, og du har fundet de svar, du har søgt. Du føler en dyb fred og en følelse af at være hel. Du ved, at du kan stole på dig selv, på din intuition og på din indre visdom. Du føler en dyb forbindelse til dit indre selv, til din sjæl, og du ved, at du altid kan vende tilbage til denne følelse af ro og klarhed, når du har brug for det. Når du er klar, rejser du dig op og fortsætter din vandring. Du føler dig let og fri, som om en tung byrde er blevet løftet fra dine skuldre. Hver skridt du tager, føles som en dans, en fejring af livet. Du bevæger dig gennem skoven, følger stien, der snor sig mellem træerne. Sollyset filtrerer gennem bladene, kaster dansende skygger på jorden. Du føler en dyb forbindelse til jorden under dine fødder, til træerne omkring dig og til himlen over dig. Du er en del af denne skov, en del af naturen, og du føler en dyb taknemmelighed for denne forbindelse. Du føler dig lettere og mere fri end nogensinde før. Som om du har sluppet al den stress og bekymring, der har tynget dig ned. Du står stille et øjeblik, lukker øjnene og lytter til skovens lyde. Fuglenes sang, vindens hvisken, bladene der rasler. Du føler en dyb ro og en følelse af at være i harmoni med verden omkring dig. Du trækker vejret dybt ind, fylder dine lunger med den friske, rene luft, og du føler, hvordan hver indånding fylder dig med energi og liv. Du føler dig stærk, fri og fuld af liv. Du ved, at du altid kan vende tilbage til dette sted i dit sind, når du har brug for at finde fred og ro. Dette sted, denne skov, er en del af dig nu. Du bærer det med dig, uanset hvor du går. Når du har brug for at finde ro, når du har brug for at finde klarhed, kan du lukke øjnene og vende tilbage til dette sted i dit sind. Du kan høre fuglenes sang, mærke solens varme, føle jorden under dine fødder. Du kan finde den samme ro og klarhed, som du har fundet her, uanset hvor du er. Dette sted er en del af dig nu, en del af din sjæl. Stien fører dig videre gennem skoven, og du mærker, at du langsomt bevæger dig tilbage mod den bevidste verden. Hver skridt du tager, bringer dig tættere på virkeligheden, men du føler dig ikke længere tynget af den. Du føler dig let og fri, som om du svæver gennem skoven. Du føler en dyb forbindelse til jorden under dine fødder, til træerne omkring dig og til himlen over dig. Du er en del af denne skov, en del af naturen, og du føler en dyb taknemmelighed for denne forbindelse. Du ved, at du kan tage denne følelse af ro og klarhed med dig, uanset hvor du går. Du tager de indsigter og den ro, du har fundet i skoven med dig. Du føler dig stærkere, mere klar og mere forbundet til dig selv og verden omkring dig. Du ved, at du kan stole på dig selv, på din intuition og på din indre visdom. Du føler en dyb forbindelse til dit indre selv, til din sjæl, og du ved, at du altid kan vende tilbage til denne følelse af ro og klarhed, når du har brug for det. Du føler en dyb taknemmelighed for denne oplevelse, for denne forbindelse til naturen og til dig selv. Du er klar til at møde verden med fornyet energi og klarhed. Du føler dig stærkere, mere klar og mere forbundet til dig selv og verden omkring dig. Du ved, at du kan stole på dig selv, på din intuition og på din indre visdom. Du føler en dyb forbindelse til dit indre selv, til din sjæl, og du ved, at du altid kan vende tilbage til denne følelse af ro og klarhed, når du har brug for det. Du føler en dyb taknemmelighed for denne oplevelse, for denne forbindelse til naturen og til dig selv. Du er klar til at leve dit liv fuldt ud. Du føler dig stærkere, mere klar og mere forbundet til dig selv og verden omkring dig. Du ved, at du kan stole på dig selv,
på din intuition og på din indre visdom. Du føler en dyb forbindelse til dit indre selv, til din sjæl, og du ved, at du altid kan vende tilbage til denne følelse af ro og klarhed, når du har brug for det. Du føler en dyb taknemmelighed for denne oplevelse, for denne forbindelse til naturen og til dig selv. Du er klar til at møde verden med fornyet energi og klarhed, og du er klar til at leve dit liv fuldt ud. Du mærker nu, hvordan skovbunden langsomt forvandles til blødt græs under dig. Lyset omkring dig bliver klarere, og du fornemmer varmen fra solen på din hud. Skovens lyde aftager, og i stedet hører du fuglenes blide sang i det fjerne. Du åbner langsomt dine øjne og tager et dybt åndedrag. Du er tilbage i den bevidste verden, fyldt med en følelse af ro og lethed. Farverne virker klare, og du føler dig forfrisket og fuld af energi. Tag et øjeblik til at mærke din krop. Stræk dig langsomt og bevæg dine fingre og tæer. Husk de indsigter og den ro, du oplevede på din rejse ind i din underbevidsthed. Denne følelse af fred og klarhed følger dig nu i din hverdag.